Okay, hvor er vi henne nu? Vi har også gået langt. Main town, yes. Farm, shooting range, fort og the plateau og native settlement. Okay, jeg tror vi løber den her vej, fordi jeg vil gerne over til det der shooting range fort, hvis jeg altså kan komme derover. Men okay, der er en flod her. Hvordan i alverden kommer vi over den? Rip. Hvad gør vi? Okay, 2 sekunder. Jeg tror, jeg har en idé. Hahaha. Jeg er så smart. Tada. Nå, lad os prøve det videre. Okay, vi kommer over til sådan en... hvad i alverden er det her? Det ser da godt nok mærkeligt ud. Og er der også en herovre? Okay, hvad i alverden er det? Nå, hvor var det, vi løber hen? Jeg tror bare, vi løber den her vej. Ja, vel ja. Der er endnu en af dem her. Oj. Der er et skilt her. To the river! Og... farm og fort shooting range er til højre. Okay, jeg vil altså gerne over... Skal vi lige besøge farmen først? Den er meget, meget tæt på, kan jeg se. Lad os prøve at løbe derovre. Meget interessant. Spørgsmålet er så bare, om der er nogen, der bor her. Skal vi prøve at løbe herind? Det kan vi godt prøve. Oh, halløj med jer. Jeg er bare en lille venlig besøger. Jeg skal nok gå igen. Jeg går bare lige igennem her, hvis det er i orden. Okay, okay. Der er nogen herovre. Øj. Den bevæger sig da godt nok ikke ret meget. Er der noget hernede? Nej. Øj, der er skilt herovre. Skal vi lige prøve at læse det. Hvad står der her? The farm. Fort. Main town shooting area. Okay, så der er faktisk fort den her vej også. Der kan vi godt lige prøve det ud. Øj, der er flere skilte. Skal vi lige prøve at læse dem også. Fort og main town og farm. Vi har været farm, vi har været main town. Skal vi ud til fortet. Kom, afsted. Woohoo. Åh, nu er altså også gået længe. Hvor langt er der lige ud til det fucking fort, altså? Øj, det er her. Øj, okay. Der er nogle skilte her. Ja, det minder mig meget om Lucky Luke. Nå, whatever. The fort. There's a time there's no path. Eller no path through. Though, okay. Farm, main town, shooting area. Eller shooting area. Okay, så. Man kan ikke komme igennem her, eller hvad? Der er da også sådan en knap her. Skal vi prøve at trykke på den? Hallo? Nej, okay. Fuck dig. Vi løber bare igen. Wow. Hvordan kom jeg herover? Og hvad er det overhovedet? Hallo? Hvad er det her? Nej, okay. Lad os prøve at gå indenfor. Hallo? De gider bare ikke at snakke til mig. Skide arrogant, et eller andet. Leather boots og shotgun caps. Lad os lige prøve at tage det på. Hvad i verden er det? Ser det her bedre ud? Jeg kan godt lide det. Nice. Okay. Fair. Tak for tak for gearet. Altså, må jeg komme igennem, eller... Så må vi bare bruge de hårde metoder. Nå. Jamen, de kan jo ikke alle sammen være flinke, vel? Vi bliver nødt til at nakke nogle af dem. Jeg synes ærligt talt, jeg går lidt i ring lige nu. Nu er vi tilbage her, jo. God damn it. Tror I, vi kan ramme ham der? Hahaha. Du skal ikke prøve at flygte det. Nå, men det er da godt, at de er ligeglade med mig, jo. Det er jo rigtig dejligt. Wow. Hey. Hey, au. Au. Lad være. Hallo.
Ja. Hallo? Hvor er jeg hen? Vent lidt. Vent lige lidt. Nej. Goddammit, det var bare en drøm. Så ja, det var simpelthen den allerførste historie, det allerførste eventyr, som der blev fremført i den her serie her. Hvis I har nogen idéer til et map, som jeg kan bruge til en ny historie, eller hvis I har nogen idéer til en historie, noget som jeg kan lave, så skriv det ned i kommentaren, og så vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan få det indblandet i min serie, fordi at jeg vil også gerne høre noget, nogle historier, som I godt kunne tænke jer at høre. Nu har jeg så lavet den her western, Vilde Vesten historie, så nu synes jeg også, at I skal prøve at fyre nogle historier, som jeg kan prøve at lave ned i kommentaren. Så jeg glæder mig til at høre jeres idéer, og så håber jeg selvfølgelig, at I som altid har nydt videoen, og at I som altid vil være rigtig, rigtig dejlige at give den et like, fordi at det har jeg oplevet, at I har været rigtig, rigtig gode til her på det sidste, og det er virkelig, virkelig dejligt at se alt den støtte. Så tak for det, og så som sagt, så håber jeg, at I kunne lide videoen. Hej hej.